tage den sammen og indgå den her video. I dag bliver det en kort video, fordi at til morges, der var der sne hjemme og på min skole. Og det har jeg lavet en lidt vej. Og det kan I få lov til at se om lidt. Men jeg har fået en fedt, ikke? Man kan se. Jeg er bare i dyr, så man, som I også kan se. Men i morgen går jeg også en video op. Som jeg var snakket helt om mye, har der jo kære på mig. Og andre ting. Men ja. I til morges var der sne af sådan. Jeg tror så meget sne her. Og det. Jeg var jeg også i skolen, der er masser af sne. Fordi sine sidste uge var næsten ingen sne. Og i denne her uge er der sne. Det er jeg glad for. Men. Ja, så er jeg jo en. Det er også et bindet. Så er jeg er der nogle videoer, hvor jeg sidder i bussen og filmer. Så det går måske lidt stærkt, men jeg skal nok tage faren ned på det. Og så kommer der musik på. Og så er der nogle små videoer fra der på skolen. Der er så gemt. Ja, og så er der også nogle vinder. Men det sidste, i den her video, der siger jeg ikke forventer, der kommer der bare sådan en pose, hvor der siger tak. Ja, kan man bare sige at stå. Men jeg ser de kip.